Intro. Intro. Ja. Ja. Hej så alle sammen, og velkommen til Magnus' YouTube-kanal. Og der skulle så komme et bifald. Jeg har ikke nok subscribers til, at der kommer nogle bifald. Nå. Men i dag skal vi egentlig lige sådan snakke lidt om sådan nogle forskellige ting, fordi at jeg er rigtig sur lige nu. Eller sådan lidt mere ærgerlige ting, fordi at jeg har bestilt en ny kasse, altså et hus til det her GoPro her. Så der jeg kunne sætte et mikrofonstik i, som jeg også har bestilt. Og så kommer der så en mail, hvor der står, at det er sendt, og så tænker jeg jo, yes, så kommer det i dag. Og kommer det i dag? Nej, det gjorde det nemlig ikke. Og det er pisse irriterende, for jeg har egentlig tænkt mig i dag, at der skulle jeg da både lave reviews af den der mikrofon der, så spørge om I kunne høre forskel og alt muligt, men nej! Men nu er det jo meningen, at man skal blive glad og i godt humør af at se mine videoer. Så derfor vil jeg lave noget andet i dag, som ligesom siger, så må den bare komme på et andet tidspunkt. Og så tænker vi sikkert, jamen så kommer den jo nok på mandag. Men nej, det gør den ikke, fordi der er jeg nemlig på ferie, for vi har jo det, der hedder sommerferie nu. Så det er bare noget rigtig lort. Der er sikkert mange af jer, der tænker nu, ej, hvor er du utålmodig. Og ja, det er jeg. Jeg er sindssygt utålmodig. Jeg kan ikke klare at vente på sådan nogle pakker, der de skal ankomme. Så vi skal have tiden til at gå, mens jeg venter de her 3 dage. 6 dage på den her på at jeg kan få den her pakke. Fordi jeg kan jo ikke få den på mandag, selvom det er der den kommer. Fordi der er jeg nemlig på ferie. Men først skal jeg lige have mine aggressioner ud. Og det er altid fedt at gøre det i en tegning, der kan viskes ud. Så lad os bare tegne en mega sur mand. Det synes jeg, det er en god idé. Det gør vi. Det gør vi nu. Altid godt med sådan en surhedstegning, hvor man kommer ind med alle sine aggressioner. Det følte jeg virkelig, at jeg gjorde der. Men for at komme væk fra den der rigtig ubehagelige ting med, at jeg kan få min pakke, så lad os da hellere lige snakke om sommerferien. Jubi! Vi har jo alle sammen nu fået sommerferie. Og så tænker man bare, jubi! Og det er også super fedt at få sommerferie. Men så kigger man udenfor, og så tænker man, ej, hvor ville jeg ønske, jeg så noget sommervejr. For det vi ser nu, det er sådan noget her. Grå og kedelig himmel. Kedelig og grå himmel igen. Grå og kedelig. Og det blæser, og det er pissekoldt. Men selvom vejret ikke er i top, så kan man selvfølgelig godt have en god sommerferie. Nu er jeg jo så heldig, at jeg lige smutter til Italien en tur. Så det er, at I kan blive herhjemme i kolde Danmark, mens jeg tager ned til det dejlige varme Italien. Det bliver bare godt. Men I skal i hvert fald ønske en rigtig god sommerferie her fra Magnus' kanal. Der kommer nok også nogle opdateringer undervejs, hvis jeg kan få tid til det. Det håber jeg da i hvert fald, jeg kan. For at filme nogle ting på nogle af de ferier, jeg er på og sådan noget der. Og så er vi jo i gang med at lave sådan en film her om den her. Det bliver meget spændende. Men nu må vi se, om det overhovedet bliver til noget, fordi det er jo ikke sikkert, at jeg har tid til det. Men vi ses jo bare i næste video. Hej hej. Lampe. Så skal vi bare lige redigere den video her. Det bliver dejligt.